Det ved jeg ikke. Vi skal lige stille den på en eller anden. Jeg tror nok, ja, det vil jeg også sige. Har I tændstilling? Jeg er på 85. Ja, her har jeg. Hvad laver du? Din rammer på mit sted. Det er det der ulempe, når vi kommer på holde. Det lukker. Jeg kan ikke lukke os. Kommer der overhovedet noget igennem? Hvor er de der store? Søren, man åbner det altså. Det lugter altså ikke særlig godt. Jeg brød på hende. Er det bare til fedt om det? Jeg tror, det er bare sådan, at det lugter. Det er generelt helt lugter. Det kommer der der korter det. Alle de der side, man kommer over. Der korter lidt så rigtig lugter. Jeg tror ikke, det er godt. Ja, det er meningen. Det er derfor, vi skal gøre det. Det er rigtig godt, det vi gør. Så ren ind på det. Det er rigtig godt, vi gjorde. Vi siger det sikkert ikke bare i mine. Seriøst. Jeg tænker, at det er meningen. Nej, du skal bare gå ind til den her. Jeg har faktisk været i den allerede. I filmer? Ja, ja. Skide godt. Jeg kan godt tage den lidt væk. Jeg begynder at boble for meget. Vi kan tage den lidt væk. Ja. Så hvornår skal vi stoppe? I stopper, når I har cirka halvdelen af, hvad der var der herovre. Så I skal komme halvdelen af. Det behøver jeg heller ikke. Men altså... Men det tager et stykke tid, eller hvad? Jeg tager lidt. Vi skal bare Men er I med på, hvorfor det er, vi laver det her forsøg? Vi vil gerne undersøge, hvad alkohol der er i den her. For det lugter, eller hvad? Der står der er 4,5%. Hvis der vi hælder det der ned, eller vi prøver at måle direkte på det der med alkohol, så er der både bobler og alt muligt mærkeligt. Så det virker vores alkoholmeter ikke lige så godt til. Derfor koger vi det op nu. Så får vi al alkoholen fordampet over. Det er derfor, vi koger halvdelen af det væk. Så er vi sikre på, at vi stort set har fået al alkoholen med. Når vi så har fået gjort det, så er det så, at vi har det herovre. Så fylder vi op, så der vi har 100 ml, ligesom vi startede med. Vi spæder bare op med vand. Med på den. Og så er det så, at vi har fået kogt stort set alt det rene alkohol derfra herovre. Vi starter, eller vi slutter med samme mængde, fordi vi hælder vand. Så der er vi oppe på 100 ml igen. Så har vi samme mængde alkohol. Og så kan vi så begynde at måle på det med vores flydevægt, som det hedder. Og vores andet alkoholmeter. Lige nu der skal I bare sørge for, at det her det ikke springer i luften. Ja, hvor varm er den med, hva'? Ja, det koger der vil vi have det 97 grader. Det er jo nok fordi, der også er alkohol i. Fordi det vil koge allerede ved 80. Eller under 80 grader. 78,5 grader. Den er godt nu. Det kører fint. Skal vi ikke have spillet op? Ej. Vi har noget til små. Nej, videre! Søren!
Er det nok lille? Meget vildt. Hvornår den halvvejs? Er der flere af de der store reagensglas, ligesom vi har? Det ved jeg ikke. Kig dernede. Det tror jeg ikke. Skal I gøre det igen, eller hvad? This is fucking awesome. Søren, er det meningen, vi skal ryge så meget? Der er meget. Jeg er ikke tålmodig, så jeg tror, det hele eksploderer. Ida er klar! Er de ikke meget mere rene? Jo! Signe her var klog. Der er kun 5 minutter tilbage. Skal vi ikke tage at pakke sammen, Mikkel? Hvor lang tid er der tilbage? 5 minutter. Lad os helt ned. Det er faktisk helt ned, det bliver rart. Han skal gøre. Okay, godt nok. Så det vi gør, det er I prøver at få slukket for den. Det I har tilbage, eller det I har over i jeres reagensglas nu. Der har I ingenting. Kan du ikke lige... Søren, kan du ikke lige fortælle os, hvad vi skal gøre? Fordi det er ikke noget, vi skal løfte den der. I var lige så stille videre, mens I lige snakker. Så får det ikke over. Det, der er meningen nu, det er, hvis vi nu siger, at det her det er det, der er igen, så bare sluk. Det der er igen, så den har. Der hvor det er blevet kogt over. Det tager I for hende over i en sådan en høj målglas, som det hedder. Den der til 100 ml, ligesom I har rundt omkring. Og I har den. I sådan en her. Jeg skylder den lige. Yes. I får det hældt over i sådan en her. Den her gruppe her er faktisk nået så langt, så det er egentlig fint det her. Så spæder I op til 100 ml. Skal der vand i? Ligesom I havde før. Ligesom I havde da I startede. Så slår du. Nej, vent, man skal gøre det. Så Søren! Søren! Jeg synes, han skal See, this is fucking awesome. Så er der 100 ml nu. Så er det, vi tager vores flydevægt, som egentlig er en alkoholmåler også. Nu er det ikke en af dem der, hvor det går på bunden. Så prøver man den ned i. Den bank er så på bunden. Den er lidt for lille og tyk, den der. Så tager vi den her. Nej, lad os. Så kan vi lige have den derovre. Den er lidt højere og tyndere. Ikke så meget. Sådan der. Så må du springe op. Ja. Den er varm. Hvad med resten af givet? Hvad? Det kan du ikke godt. Søren, skal I bare slukke for gassen, eller? Ja, det må jeg gerne. Men er det der ikke med hammeren snart? Jo. Nej. Det hele kommer lige derover. Der er meget godt. Den er ikke så Hun har jo tænkt sig en stor kugle. Men nogen vil ikke holde den her. Den er ikke varm. Den her. Karsten? Jeg tror ikke, det er lidt mere. Jeg tror, jeg sagde den heller ikke har. det er dejligt. Karsten? Hvad skal vi så gøre ved den her? Var det her, der skal over i? Ja. Så gør jeg ligesom nu. Eller her i. Så lader I det køre igennem i det der lille bitte rør. Vil du holde den? Nej. Kan jeg sgu ikke den skulle. Skal jeg have det herovre? Ja, men der her. Det vil jeg ikke holde med den, men det er så. Den er ikke godt.
Der skal vi have det spillet op til 100. Vores det er faktisk meget gennemsigtigt. Søren. Hvad var det så, vi skulle tage? Lidt mere. Så har sådan en dims der. Hvor finder man dem her? Søren, se hvor gennemsigtigt vores det er. Hvad skal man så? Skal den skulle sige? Og hvad så? Så har vi Ida med. Ida! Sådan, Karsten. Hvad går det så ud på, man skal? Den må ikke røre på den. Nej, den må ikke røre på den. Hvis den rører på den, så hvad? Den skal flyde. Ja, bare slip. Ej, den flyder. Søren, vores flyder. Vores flyder. Jeres flyder. Og hvad så, hvis den flyder? Vi havde 20 ren, så det var også helt gennemsigtigt. Er den på 16? Hvad er? Hvad er ved den mål heroppe? Heroppe i toppen. Nå, dem der. Søren, det ved vi sgu da ikke. Hvordan fanden kan vi vide det? Hvordan skulle vi vide det? Hvor den stopper nu. Kan I se, det er lidt ligesom et termometer. Der er ikke nogen streg. Det holder den luft. Jeg stille. Der skulle gerne være en streg på den anden side. Der står tal der. Men der står også tal op foroven. Det er dem, der kigger efter det sådan. Jeg sætter mig lige den her ved siden af dig. Det vil være cirka 4 eller 5. Kan I ikke se det? Jo, hvor meget står der i? Jo. Hvor meget står der der i? 4,5. 4,5. Så det passer meget godt. Det passer måske meget godt, ja. Men hvad skal vi gøre med den der? Det er jo mega varmt lige nu. Ja, det skal vi så hælde ud. I kan også prøve at måle med det her. Den her alkoholmeter. Hvis du holder den. Er der noget i nu? Ja, der er lige lidt i nu. Det er godt. Det er, at vi lige... I tager den der væske. Så hælder I den her over i. Eller det igennem her. Så hælder det der igennem. Indtil den begynder at dryppe ned den anden. Når den så begynder at dryppe, så kan I vende det rundt. Altså der, hvor den her den stopper, når den kører tilbage lige nu, der kan I godt se, der er væske, den skal være tom. Der, hvor den stopper, det vil så være alkoholprocenten også. Den skal også gerne stoppe lige omkring 5. Kan du lige hjælpe til faktisk det skulle vi bare, altså når det var i Søren, skal vi bare her igen? vente når på bordet. Søren, skal bare ned den her igen? Så bare ned den her igen? Ja, det kan godt være de andre, de skal bruge den. Man skal ikke på Nå, lige meget. Det her. Hvad er det, vi skal gøre? Okay, Søren, den stoppede så vi lidt over 10,5. Altså. Okay, hold lige for den tømt igen. Så det er vores alkohol, der ligger lige der. Der ligger næsten noget alkohol lige der. Søren, vi har Prøv alt igennem igen. Okay, så prøv. Så vil du prøve at se. Hvordan tager vi den her af? Jeg skal lige kunne se tallet. Skide godt. Ja, bare gør det. Ja, så følger vi op på det her. Jeg sagde den der. Nej, Ja, det er jeg har mega travlt. Jeg skynder mig op på klæder.
Mig er du skrevet. Nej. Fandt du ud af det? Det tror jeg, du gør.